Velkommen til Fanøs dragt, musik og dansetraditioner. En af Fanøs festdage er Fanningerdagene, som afholdes hvert år i juli måned, hvor alle iklæder sig den smukke dragt. Søndagen er højdepunktet, hvor brudeoptoget finder sted. Her er det den ene brudepige, som får boren, blomsterkransen, syet ind i håret. Det tager cirka en time at sy og klæde på. Boren er af kunstige blomster, stofblomster. Nej, det er meget sjovt. Brudesvendene bliver også pyntet lidt. Så er alle klar, for nu er det kirketid. Musikken, dansen og traditionerne fortæller uden ord fra mit blod, som udgydes fra jer til syndernes forladelse. Velkommen til Fanningerdagene! Trommemanden, som i gamle dage meldte nyheder, fortæller om dagenes forløb. Hvis man tæller efter, vil man kunne se flere hundrede i dragter. Sømandens hjemkomst og bryllup bliver fejret på Pakkhusbanken med brudedans og en særlig drik, som symboliserer forhåbentlig en skøn fremtid. Så er vi kommet til Sønder Ho, og forberedelserne til Sønder Ho-dag er i fuld gang. Alle de, der ikke selv har en dragt, har mulighed for at leje en hos fonden Gamle Sønder Ho. Vi skal timer i en bil. Ja, vi er simpelthen lige... Nej, ikke den der. Det er de der, der skal... Brudefolket bliver klædt på, så de er klar til den store fest. Hvad var jeg, vi svare? Det gjorde hun. Hun stod og viftede med sin trøje. Sådan så alle kunne se. Der havde lige kommet. Nå ja. Kan du sige rask i møllen også? Ja. Nej, det må jeg ikke. Nu samles alle nede på havnen ved Sønder Ho, og brudefolkene bliver fotograferet. Når fotograferingen er overstået, så stilles optoget op, og forrest går spillemændene Peter og Dorte Albrecht. Se alle de smukke dragter. Så går optoget op igennem byen og op til Sønder Ho Mølle, hvor brudedansene og brudetraditionerne skal fremvises. Velkommen til Sønder Ho-dag.
Efter festen på Møllebanken danses der videre nede i de smalle gader i Sønderho, helt indtil det bliver mørkt. Telte i vores have. Svinger de? Ja, det er det. Vi bliver nødt til at komme videre ellers. Altså. Jeg synes, at de tænker, at Hello, my name is Peter Urbrandt. I'm a musician and I live in the village of Sønderho in Fanø Island. First I'll play Sønderhoning. It's from this place, from this village. Og nu starter ballet i Sønderho forsamlingshus. Læg mærke til børnene, der øver sig ude på parkeringspladsen. De håber engang at blive så dygtige, at de kan få lov til at danse på Møllebanken. Men det er jo ikke kun til Fanø-dagen og til Sønderho-dag, at der danses Fanø-danse. Der danses Fanø-danse til rigtig mange fester, både de store i forsamlingshusene og hjemme i de private hjem. Der skal såmænd bare være en spillemand til stede, og det er der som regel, fordi der er rigtig mange spillemænd på Fanø. Rigtig mange af de unge, som er født og opvokset på Fanø, vender hjem hver sommer for at deltage i festlighederne. Her mødes de med barndomsvennerne, en tilbagevendende tradition. And now I'll play a tune for you from the neighbor village Norby. Called a fast Sønderhoning, and it's really like a test to the dancers. Between the dancers, it's a battle actually between the dancers and the musicians sometimes. Læg mærke til alle de unge mennesker, der går op i dansen med liv og sjæl. De ifører sig dragter, de syr dragter, de spiller og de danser. Vi er helt sikre på, at med den store interesse hos de unge, der vil musik, dans og dragttraditionen på Fanø fortsætte i mange år frem. Og så slutter en dejlig dag og en dejlig nat lige ind til solopgangen. Tak fordi I så med.